Nå, Vivi, hvordan er det at være hest på Hundborg Rideskole? Det er okay. Jeg vil have det for mig selv. Jeg hader de andre. Okay, Vivi. Hvorfor er du så strid mod de andre heste? Kan du ikke bare lade dem være? Nej, jeg er dronning. Dronning af rideskolen. Min feminine krop og mit lækre udseende, det får mig til at styre det hele. Min slanke krop. Ja, det må man nok sige. Nå, Skrid, Vivi, jeg æder. Vivi, vi vil gerne høre, hvad vil du gerne være i dit næste liv? En plæneklipper. En plæneklipper? Ja. Tror du vil være god til det? Ja, det ved jeg. Hvad for en slags plæneklipper vil du være? En flot en. Giv mig den. Den smager godt. Den er god. Skrid nu bare med jer. Tak for interviewet, Vivi. Farvel. Nå, Aristoteles, du er så en god dressurpony her på HBR. Hvordan er det? Nå, ja, det er bedre end springer, altså, ja. Nå, er du lidt nervøs? En smule, nej, hvad er det dog? Nå. Ja. Hvad vil du gerne være i dit næste liv? I mit næste liv vil jeg være, bakterie. Nej, vent. Spøgelse. Jeg vil være et spøgelse. Vil du være et spøgelse? Hvorfor det? Så er der jo ingen, der kan se dig. Nej, nemlig. Så kan jeg kende mig. Et kamera. Bliver jeg filmet? Ja, du er på tv. Er jeg på tv? Hvor bliver det her lagt ud henne? Hjemmesiden. Hjemmesiden. Ligesom alle de andre billeder af mig på hjemmesiden. Ja, tak for interviewet. Jo, det er faktisk nu. Nå, Beauty, du er jo så gammel hest her på HBR. Du er 28 år. Er det ikke lidt hårdt stadigvæk at være rideskolepony? Det er det. Jeg må sige, jeg er begyndt at spille de små her, men det er bare fordi, jeg vil gerne udleve min drøm. Hvad er din drøm? Min drøm, det er... Så. Nu gå. Min drøm, det er at blive professor. Er det at blive professor? Jeg er så klog. Jeg ved alt. Tror du, det hjælper så at smide de små ryttere af? Nej, ja. En professor skal ikke være sød. Nå. Hvem af de andre heste kan du bedst lide? Bedst lide. Jamen, hende, eller mig, hun er en lækker steg. Synes du ikke, hun er lidt stor til dig? Nej, jeg har været på hende mange gange. Hun skal være min professormedhjælper. Skal hun det? Ja. Hvad skulle dit professornavn så være? Mit professornavn, det skulle være Egon. Egon? Vil Ja. du hellere hedde det en Beauty? Ja, Beauty, det er sådan en pigenavn. Alle de små rytter, de tror, jeg er en pige. Men jeg er en dreng. Det kan jeg ligesom fornemme. Men Beauty, du er jo nok rideskolens kendetegner. Den ældste pony, som rigtig mange af de voksne rytter har lært at ride på. Var det sjovere at ride, da du var ung? Ja, der havde jeg jo en anden drøm. Nå, hvad var din drøm der? Jeg skulle være rumprofessor. Rumprofessor? Har du aldrig drømt sådan noget, som alle de andre heste drømmer om, som at komme til DM eller landstævne? Nå, slipper du lige en lille vind? Ej, jeg vil gerne være professor. Nå, okay. Nå, Frø, hvordan er det så at være frø på Hundborg Rideskole? Det er fedt. Der er meget hestetis. Det er fedt at bade i. Gå ind på det.